Hallojsa, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Jeg skal noget mega spændende i dag. Jeg skal nemlig til Amsterdam. Men inden vi lige snakker om det, måske kan I lægge mærke til, at der er ny kvalitet. Som jeg sagde i min sidste YouTube-video, så har jeg nemlig returneret mit kamera, og jeg købte et nyt, og jeg er mega fan af det indtil videre, så vi håber, at det er godt. Jeg var i Amsterdam for snart 10 år siden, så sådan, jeg kan ikke huske alt for meget, så jeg glæder mig bare mega, mega meget. Men turen derhen bliver faktisk temmelig spændende, fordi jeg skal tage bus. Jeg har aldrig prøvet at tage bus på ferie på den her måde før, så jeg glæder mig ret meget, men er også lidt spændt. Jeg skal tage bussen fra Odense kl. 23.30, og så er jeg altså i Amsterdam 9.30, så det er exciting. Jeg har lige fået pakket mine ting, og skal egentlig bare sådan slappe af de næste par timer. Klokken er 16.40, så der går lige nogle timer før, at jeg skal afsted. Så jeg tror egentlig bare, at jeg skal slappe af. Forhåbentlig kan jeg sove i bussen. Jeg har i hvert fald pakket sådan både tæppe og en hovedpude, så jeg forhåbentlig kan få den bedst mulige søvn. Men ja, jeg glæder mig super, super, super meget. Så jeg tænker bare, at ja, det her det bliver en Amsterdam-vlog. Nå, jeg skal egentlig til at afsted nu. Klokken er 22.46. Jeg har bare sådan joggingtøj på. Ja, mit tog, eller min bus. Jeg skal med bus. Min bus går 23.35, så jeg skal til at gå. Jeg er bare lige i gang med at forpakke de sidste ting ned, dobbelttjek, jeg har husket det hele. Jeg har lige fået børstet tænder og ordnet min aftenhudpleje. Jeg håber så meget, at jeg kan sove i bussen, fordi jeg er så træt. Jeg håber virkelig, at jeg har husket det hele. Jeg er ved at være derhen nu, så jeg tror egentlig bare, at jeg vil sige godnat. Og så ønsker mig lige held og lykke, fordi 10 timer i en bus. Endelig kommer til Amsterdam. Jeg havde lidt et problem med at finde ud af sådan offentlig transport. Men jeg er herinde nu, så nu skal jeg egentlig bare gå hen til mit hostel. Det ligger cirka 5 minutter væk fra, hvor jeg er. Så det er lidt spændende. Okay, så er jeg ude af hotellet. Jeg kunne ikke tjekke ind endnu, men jeg skal med The Tram nu ind mod centrum. Okay, jeg er kommet ud af metroen nu, eller letbanen er det jo. Og jeg tænker, at jeg går hen til Anne Franks hus nu. Jeg skal dog lige have noget morgenmad inden, fordi klokken er næsten 12, og jeg har stadig ikke fået noget at spise i dag. Så det er planen nu. Der er virkelig mange mennesker her. Jeg ved ikke, hvad jeg havde regnet med, men der er virkelig mange mennesker. Men ja, jeg ved ikke helt, hvad jeg skal finde på til morgenmad. So probably I need to make some extra miles today. So that's an extra fund if you buy a new electric car. Det var et virkelig godt cruise, men jeg skal have noget frokost nu. Og måske kan få dem i en lyserød butik der, men det skulle være et virkelig godt sted, hvor der skulle være sådan nogle gode smashburgers. Så det tænker jeg, jeg skal nok prøve. Okay, jeg har fået spist nu. Maden har været ret viralt på TikTok. I don't really get it, men der kommer et fuldt sådan review op på min TikTok. Ja, nu er jeg egentlig på vej hen og kigge i sådan Jordan-kvarteret. Og så tænker jeg, at der skal være sådan en shop, hvor de sælger sådan jordbær, der er overtrukne. Så jeg vil gerne ned og prøve et par stykker der. Så vil jeg gerne lige tage nogle Instagram-billeder. Og så tænker jeg, at jeg vil hen og shoppe. Okay, jeg har lige filmet en taste test på dem til TikTok. De er så gode. Altså sådan, wow, det er nogle af de bedste sådan chokolade overtrykker i jordbær.
Nå, jeg fik shoppet lidt. Nu skal jeg tilbage på host. Klokken er næsten 5, og jeg er virkelig, virkelig smadret. Så tænker jeg at gå tilbage på host, lige få tjekket ind. Slapper af nogle timer, og så går ud og finder noget aftensmad. Okay, jeg er taget ind til byen igen. Det glemmer jeg lige at opdatere. Men jeg er taget ind til byen igen for at få noget aftensmad. Det var virkelig rart lige at lægge post lidt. Jeg har bestilt nogle pomfritter med trøffelmayo, for de er faktisk virkelig gode. Jeg prøver lige at stable det hele i en hånd. Jeg ved ikke, om det kun er det, der bliver aftensmad, men det var lige det, jeg holdt til nu. For jeg tænkte, jeg gerne vil lige i Primark igen og se, om jeg kan finde en langærmet til i morgen. For jeg tror, det bliver lidt køligt bare at have sådan den vest, jeg tager med. Så det skal jeg lige, og så tror jeg måske, at jeg tager noget mad tilbage på hostel. Primark er seriøst et overstimulerende helvede. Altså sådan, misforstår mig ikke, I love it her. Og de har gode basics til sådan ingen penge. Men der er så mange mennesker, altså sådan. Men det, jeg er kommet ind efter nu, er egentlig bare nogle basic langærmer, så jeg skal lige se, om jeg kan finde nogle. Det er lidt angst at gå og filme sådan her i offentligheden. Folk glor lidt, hvilket jeg godt kan forstå, men. Jeg vil bare være min YouTube-era, okay? Jeg har fået aftensmad, når jeg bestilte sådan en salat her. Den ser lidt sjov ud. Men altså, forhåbentlig smager den jo godt. Godmorgen. Klokken er 10, og jeg skal ind til byen, og jeg skal have noget morgenmad. Jeg tænker, jeg skal have pandekager igen. Men jeg har fået tøj på, og skal egentlig bare hen til letbanen nu. Jeg havde virkelig smart at købe sådan en 3-dages travel pass for sådan 150 kroner, tror jeg, okay? Og så kan jeg rejse så meget. Når jeg kan se, at den kommer der, så det kan være, at jeg skal skynde mig over. Jeg købte det inde på den her GVP-app. GVB-app. I dag, der står planen egentlig bare sådan lidt forskellige ting, jeg skal med. Jeg har glædet mig virkelig meget til. Jamen, hvis ikke I vidste, så er Tony's Chocolate, hvilket er mit yndlingschokolademærke, det er Hollands. Så min plan er lidt, at jeg skal ind og lave min egen chokoladebar hos privat, når man kan det her. En af de ting, jeg har glædet mig mest til ved at komme til Holland, hvis jeg skal være helt ærlig. Men ja, det skal jeg. Og så tænker jeg måske også at tage ind på Ripley's Believe It or Not. Og eventuelt også Madame Tussauds Museum, men der ved jeg ikke helt endnu. Men i hvert fald, når jeg også en status på, hvordan jeg har sovet. Jeg har faktisk sovet virkelig, virkelig dejligt. Jeg synes virkelig, det er et godt hostel. Jeg har valgt dig så stille. Og alle er mega, mega respektfulde. Og sådan, ja. Jeg kan helt klart anbefale det. Det hedder Biotel. Jeg kommer også til at lave en fuld video på min ting, så jeg går med dybt med det. Men altså, man siger, hvad? I really, really love it. Det er. Here it is. Oj, der er mange mennesker derinde. Jeg er tilfældigvis lige kommet til at gå forbi et af de steder, jeg har set på TikTok, hvilket er sådan nogle kæmpe marengesvær. Så jeg tænker, at jeg lige skal prøve at teste det. Den er sød. Nå, men status er, at det blæser sindssygt meget, hvis jeg ikke kan fornemme det. Jeg fik spist min mormor, det var virkelig lækkert. Jeg kunne slet ikke spise op, fordi de der pandekager løbede så meget, men det var så lækkert. Så der kan jeg helt klart anbefale, at I går hen og besøger os i Amsterdam. Jeg er egentlig bare på vej hen til det der chokolade nu.
Altså, jeg tror ikke, I forstår, hvor excited jeg er. Jeg håber virkelig ikke, der er mange mennesker, men altså, det er der nok. Jeg er glad for, at jeg endelig fik købt den her hvide trøje i går, fordi at det blæser lidt. Der er heldigvis ikke mega koldt, men det blæser lidt. Okay, jeg står i kø til at komme ind nu, men der er lang kø, så det bliver spændende, hvor lang tid det kommer til at tage. Okay, så jeg kan først hente chokoladen om cirka 3 timer, men jeg står lige hen ved letbanen. Fordi jeg tager lige letbanen tilbage til hotellet eller hostel, fordi det regner, og jeg har ikke lyst til at blive kold. Så ja, det var virkelig sjovt lige at få prøvet at lave det. Jeg skal jo først sende den om 3 timer, så tænker jeg tilbage, og så lige få hentet min regnjakke, og så kommer jeg tilbage til centrum, og så tænker jeg at tage på Ripley's Believe It or Not. Altså prøv lige at fornemme, hvor sådan koldt og kedeligt det har set ud. Det er også typisk, fordi vejrudsigten siger, at det skal blive røv godt vejr i morgen, eller i næste uge. Okay, jeg er virkelig glad for, at jeg huskede, jeg er virkelig glad for, at jeg købte en regnjakke i går, fordi det står ned i stænger. Jeg ved ikke, hvor godt man kan, fornemme det på videoen, men altså sådan, det regner freaking meget. Jeg har besluttet mig for, at i stedet for at gå hen på museet, så går jeg lige hen og får en post. Det er også her typisk, at nu kommer solen frem, nu hvor jeg har hentet min regnjakke. Jeg har lige lavet taste-testen til TikTok, men I kan godt lige få det ud. Den smager amazing. Ej, jeg har med det hele. Mad over det hele. Men så er det noget af det bedste, jeg nogensinde har smagt. Altså sådan... Kæmpe anbefaling. Chun på stedet. Okay, jeg er spændt lidt under den. Det er jo bare det mest billige verden. Det er muligvis det mest random museum, jeg nogensinde har været på. Man har er kind of fedt. Okay. Ej, jeg føler mig den, jeg ved den. Okay, så når jeg er i udlandet, så samler jeg på magneter, fordi jeg synes, det er en virkelig god måde, sådan at jeg kan pynte mit køleskab på. Så jeg var lige inde i en gift shop og købte en magnet, og så den blev så fin, jeg kan ikke finde den. Der støtter sig en tisse ud til, når jeg går lige væk. Nej, jeg kan den her magnet. Prøv lige at se, hvor fin den er. Jeg synes bare, den er virkelig cute, og så kan jeg godt lide den sådan 3 dage af farverne. No joke, en af årsagen til, at jeg har taget til Amsterdam, er fordi, at man kan få min yndlingssutsko hernede i giftshopsene. Og det synes de grimmeste sutsko i verden. Men det er også de bedste sutsko. Det er dem her. Jeg var jo i Amsterdam for sådan noget 9 år siden. Og der købte jeg et par, plus at jeg har også kendt nogen, der har været i Amsterdam, og så har de købt nogle med hjem til mig som souvenir. Og jeg svæver, de sutsko, ikke? Jeg tror, jeg i min levetid har brugt 5+ par op, fordi jeg elsker dem. Altså seriøst, jeg har aldrig nogensinde oplevet så gode sutsko før. Da jeg bestilte noget chokolade, der stod der, at den ville være færdig klokken om cirka 3 timer, og der er så gået over 3 timer nu, jeg har ikke fået en besked. Så jeg tænker egentlig, det jeg gør, det er, at jeg tager tilbage på hostel, og så får jeg lige smidt den gave, jeg købte til min søster, og så får jeg lige slappet af, forladt min telefon op, og sådan lige ladet op, inden jeg skulle ud og have aftensmad og hente min chokolade. Det tror jeg sådan lidt er planen for nu, fordi jeg er sådan lidt ør i hovedet, for der er så mange mennesker. Der var sket en fejl, så jeg havde faktisk ikke fået besked om, at min chokolade var færdig, så nu prøvede jeg bare at gå derind. Og jeg fik den! Så jeg fik også lige købt 2 andre chokoladebarer derinde, fordi sådan Tony's er vitterligt mit yndlingschokolademærke. Jeg fik købt den her. This one. Det er med Milk Chocolate Pecan Crunch Caramel. Den har jeg ikke smagt før, men jeg fik også købt min yndlingschokolade. Og det er this one. Det er Milk Chocolate med sådan, hvad hedder det, saltkaramel.
her er løjse. Lidt dårlig vinkel, men jeg har lige været inde ved det her sted, der hedder Fabelfrej. Jeg sælger lige en video ind, der er lidt bedre. Men de er sådan ret populære på TikTok i hvert fald, så jeg bestilte med parmesan og chili mayo. De er ret gode. Jeg tænker, mens jeg sidder her, hvor der er mega pænt og udsigten så pænt ud af det byen. Nu er den så. At jeg lige vil lave en test på den chokolade, jeg lavede tidligere. Jeg følte lidt forkert, at skulle ødelægge en pakke. Altså, man kunne sådan totalt personligt gøre den, så man kunne sådan... Smagen kunne man ændre, du kunne vælge, hvilken type chokolade det kunne være. Du kunne ændre udseendet på den, så I kan se, at jeg gjorde min lyserød, gul og grøn. Og så har jeg skrevet Natasha Høyer. Det synes jeg bare var sådan lidt cute. Tony chokolade, jeg synes min yndlingschokolade, den er så god. Og så sådan gør de også ikke nogle ret gode ting. Der er sådan, ja, som jeg bare synes er ret nice. Det jeg valgte med, det var med mørk chokolade, fordi det er min yndlingschokolade. Og så valgte jeg med karamel, sea salt. Så karamel, havsalt og toffee. Man kan sådan se fyldet i den. Den er virkelig god. Og det var en virkelig god idé med havsalten. Det gør det helt meget bedre. Okay, jeg har fundet en sandwich. Jeg spiser seriøst den der vaffel, jeg lige har vist et klip af. Jeg spiser seriøst 5 bidder af den, fordi den var så sød, og jeg er ikke særlig god til søde sager. Men jeg fik den smag. Men jeg fik bare lige fundet en sandwich, fordi jeg har sådan... Jeg får det virkelig dårligt af at spise meget sådan frityrestegt og fedtet mad. Men det er stort set det, jeg har spist i 2 dage nu. Så jeg har købt sådan en sandwich her. Jeg elsker sådan at prøve nye ting af, men jeg er også ved at være træt nu. Jeg er kinda glad for at skælde i morgen. Byfer, altså sådan en storbysferie, er heller ikke min yndlingsting i verden, fordi jeg synes, det er sådan... Det gør mig ret overstimulerende, men der er så mange mennesker, og der er bare meget larm hele tiden. Jeg går også rundt med min høretelefon. Der er ikke noget musik i. Det er bare virkelig dejligt, sådan stille og roligt. Sådan det dæmper en del af lyden. Der er også noget, jeg tænkte over. Jeg ved ikke, om det kun er mig. Men når jeg er på ferie, så går jeg altid og lytter efter, om jeg kan høre, folk snakker dansk. Men hollandsk. Hvis du kun lige sådan det første ørekast, det er ikke noget, der hedder, men sådan, you know what I mean. Når man lige lytter til det først, så lyder det dansk, og så lytter man videre, og så forstår man bare ikke en bjælde, fordi hollandsk er et ret underligt sprog. Og når jeg så skal tilbage på hostel bagefter, because I'm very tired. Godmorgen, folkens. Klokken er lidt i 9. Jeg har fået pakket mig sammen og fået tjekket ud hostel. Min bagage står stadig derhenne. Jeg er på vej hen til morgenmad nu, og vejret er... Der er ikke dårligt vejr, der er dårlig påklædning, er det ikke det, man siger? Men det skal rigtig være. Det regner så meget, men der er også halvvarmt, så jeg har shorts på, og mine shorts er allerede våde. Men i hvert fald, det jeg prøvede at sige, var, at jeg er på vej hen til morgenmad nu. Jeg har ikke sådan alt for meget planlagt i dag, for jeg skal jo hjem i dag. Ja, jeg skal med bussen klokken 9:05. Så min plan er egentlig lidt bare, at jeg går ud og får noget morgenmad nu, så vil jeg gerne på... jeg har planlagt hjemmefra. Jeg er jo sådan rigtig planlægger. Okay, jeg kan slet ikke tænke, jeg er så træt. Okay, det er faktisk ikke. Jeg har faktisk sovet virkelig godt. Altså, det der hostel, ikke også? Jeg har aldrig sovet på et bedre hostel. Det var så godt. Bee Hostel hedder det. Der kommer sådan en fuld video på min TikTok, men det var amazing. Altså sådan freaking godt hostel. Nej, det var slet ikke det. Jeg ævler bare nu. Det jeg prøvede at sige var, at jeg er på vej hen til morgenmad nu. Og så er der sådan, man kan tage en færge hen til en anden del af Amsterdam, hvor der er sådan en lookout. Så det tænkte jeg, jeg ville gøre. Der er også nogle gynger, man kan sidde i, hvor man kan sådan gynge ud over sådan vandet. Det tror jeg ikke, jeg skal. Og så tror jeg, at jeg tager ud til, der er sådan en food market, som jeg virkelig gerne vil besøge. Så jeg tænker, at jeg gør til sådan en sen frokost. Og så når jeg har været der, så tror jeg, at jeg går tilbage til hostel, henter mine ting. Og så tager jeg ud til bussen. Så fik jeg spist, og det var mega lækkert. Jeg er også mega, mega mæt nu, og jeg spiste ikke engang op, så det er dejligt. Og den der lyserøde latte, jeg var lidt skeptisk, men jeg var sådan lyserøde latte, det er jeg nødt til at prøve. Den var faktisk virkelig, virkelig god. Det var sådan rødbede og
ingefær latte. Og så fik jeg med havmælk, of course. Det er faktisk også mega lækkert, fordi bunden er gratis. Så. Okay, status er, at jeg kom til at sige, at jeg gerne ville tage den der gynge, og det er seriøst en 100 meter høj gynge. Okay, som I kan se på videoen, så gjorde jeg det. Jeg var så nervøs, fordi jeg er meget højdeskræk. Men I did it. Så nu skal jeg bare... Ej, og så havde jeg sat min tripod op for at tage en video. Ja, jeg har sat tripoden dårligt, så den har kun fået mine fødder. Så jeg var nødt til at... Jeg var ikke nødt til mere. Jeg ville virkelig gerne have billederne af videoerne, fordi jeg var proud of myself. Så jeg var nødt til at betale 200 kroner for at få billederne af videoerne. Og det er ikke særlig gode billeder eller videoer. Men ja, life. Nu skal jeg bare lige gå rundt og kigge lidt her, tænker jeg. Klokken 16:15, jeg sidder på hostel den seneste time-agtig. Bare sidder chillet. Jeg har lige skiftet tøj til det, jeg skal tage afsted i. Jeg har stadig et par timer, men jeg føler ikke rigtigt, at der er 100% mere, man kan lave i Amsterdam, men der er ikke mere, jeg føler, jeg har lyst til at lave her. I hvert fald ikke lige nu. Så jeg chiller bare lidt, og så tænker jeg, at inden jeg skal afsted, så tager jeg lige forbi sådan et eller andet sted, finder en to-go-salat, og så jeg kan tage med i bussen. Okay, så har jeg faktisk lige været inde og fundet frugt eller noget aftensmad, fik jeg en salat og sidde der i halvanden time. Men nu er jeg lige i et supermarked, og jeg tænkte, at jeg alligevel vise jer, fordi en af mine yndlingsting... En af mine yndlingsting ved at besøge andre lande, det er at tage supermarkeder. Og jeg har tænkt mig at købe forskellige ting, jeg vil gerne prøve. Det er en ret stor ting i Holland, at man spiser krømmel på sit hvide brød, hvis ikke vidste det. Så jeg køber en her med mørk chokolade. Jeg har smagt det, da jeg var her sådan for 10 år siden, men jeg vil gerne prøve det inden. Så er der noget kulæg. Kokospålæg. Det tænkte jeg bare kunne være meget sjovt, fordi jeg elsker kokos. Og så er der de her små skrubevaflen. Jeg køber en til mig, og så køber en til min familie. Måske køber jeg andet, men I kan lige få lov til at se her. Sådan hele udvalget af krømmel til pålæg. Der er lidt andre, jeg overvejer. Puha. Nå venner, så er jeg simpelthen hjemme igen. Bussturen hjem var egentlig super fin, super chill. Jeg sov ærligt talt det meste af turen. Jeg er lidt ristet nu, men det er rart at være hjemme. Jeg har lige fået pakket min kuffert ud. Jeg har været i bad, fordi man er lidt ulækker efter sådan en 10 timers bustur. Jeg er egentlig bare lige i gang med at pakke det sidste ud, og så skal jeg bare slappe af, fordi jeg er godt nok ristet. Men generelt har det været en mega fed tur. Jeg synes virkelig, at det har sådan... Ja, jeg har virkelig bare nydt det. Det er ikke min første solorejse, men jeg synes helt klart, at det er min bedste solorejse indtil videre. Hvilket endda er på trods af, at jeg ikke er særlig meget en storbysferieperson. Jeg vil meget hellere ud og vandre eller bade eller noget andet stil. Men det her omstam var mega hyggeligt, og jeg havde det mega fedt der. Hvis du godt kan lide rejsecontent, så har jeg også postet en del mere på min TikTok og min Instagram. Og så skal jeg faktisk ud og rejse igen med min lille søster her om 2-3 ugers tid deromkring. Ikke så lang tid til. Og der kommer jeg selvfølgelig også til at poste på mine sociale medier. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at lave en YouTube-blog endnu, fordi jeg gerne vil kunne nyde tiden ordentligt med hende. Men uanset hvad, så håber jeg i hvert fald, at I får en mega dejlig dag, og jeg håber, at I kunne lide videoen. Det har også været første gang, jeg filmer med mit nye kamera. Og PT virker, er sådan faktisk virkelig, virkelig tilfreds med det. Jeg synes, det virker virkelig godt. Sorry, min katte, de er sådan helt kullede over, at jeg kommer hjem. Tusind tak, fordi jeg har søgt med. Jeg håber, I får en mega god dag. Jeg vil sætte en mega pris på, hvis du har lyst til at subscribe på min YouTube-kanal eller følge med på mine andre kanaler. Uanset hvad, så håber jeg, du får en dejlig dag, og så håber jeg, at vi ses i min næste video.